er en hilsen fra Danmark. Stort tillykke med, eller endnu en gang stort tillykke med jeres bryllupsdag forleden. Og jeg er ked af, at jeg ikke kan være der og fejre det sammen med jer i dag. Men jeg er sikker på, at I får det sjovt med mig alligevel. Når man fejrer sølvbryllup, så fejrer man, at man har været gift i 25 år. Og da I blev gift, så havde I 2 børn. Og siden der har jeg fået 3 mere og 2 børnebørn nu. I har holdt sammen i medgang og modgang, og det er meget beundringsværdigt, når jeg skulle passe de her 5 børn, der ikke lige var så nemme at passe igen. Ja, der er sket meget siden I blev gift, men I har klaret det skide godt siden, og tusind tak, fordi I har været nogle gode forældre. Jeg håber, I får en rigtig, rigtig god aften. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se jer, og jeg savner jer rigtig meget. Nu skal vi være sammen hele næste måned næsten, og også hjemme nu, når jeg kommer hjem, så er mig og Morten hjemme her. Jeg skal også en hilse frem og sige tillykke. Skål alle sammen. Hej hej.